Hej og velkommen til min video. Nu er Laura kommet hjem fra skole, og det er jo fredag, så skal man jo have lidt snoller og hygge med. Så Laura har været inde og købe gifler og chokoladekiks og sodavand og milkshake og Mars bar og Dime bar og nej, det var ikke Dime, det var Marabu bar. Og hvad er du mere købt, Laura? Nu har hun købt en pose chips også. Og ja. Så er man lidt et forkælet barn, når man får så meget på en fredag, var. Og giflerne, de kører der gevalde lige nu på sofaen. Så har det været en god dag i skolen i dag, Laura? Har I lavet noget spændende? Nej. Nå. Ikke andet, jeg har engelsk. Engelsk? Er det første gang, I har engelsk? Ja, i det her år. Nå. Skoleår hedder det. Er det nemt at have engelsk, så? Kan du finde ud af engelsk? Nej. Nå. No. Jeg er bare med en Og hvis I ikke hører nogen, der tumler i baggrunden, så har vi Balder, og der ligger jeg over og leger lidt. Så må man holde fast i. Ja. Han er ved at gå lidt i selvsving med den der kødben. Men sådan er hunde jo nok. Men nu har Rasmus og Laura været i skole i 3 dage, for de startede i onsdags. Og det tror jeg da, det har været vældig hyggeligt de 3 dage her, har det ikke, Laura? Så, men det gik da også stærkt de her 3 dage. Nu er vi allerede weekend igen. Så nu sidder vi bare lige og hygger her lidt, og det er jo lidt regnvejr her ved os i Mejlby. Gør ikke lige nu? Og så venter vi på, at René han snart kommer hjem. Så må vi jo se, om mig eller vi skulle cykle i aften, eller vi skal gå en lang tur, eller vi skal noget andet. Ja. Nu må vi jo se, om faren får lavet min cykel. Og Balder han er helt i hopla. Nu vil vi slutte videoen af, og det kan være, at vi laver en lidt senere, når vi finder ud af, hvad vi skal lave her i aften. Om vi skal gå, eller vi skal cykle, eller vi bare skal hygge, eller noget helt tredje. Ikke? Skal du hente bølle? Skal det? Skal I lige se, hvor stor misseren lige blev? Bølle, det er nok ikke bølle, for han er lidt smule ældre. Ja. Så skal jeg nok have Bella. Det er så store, de små to er. Ja, det er Bella. Jeg har groet lidt her, siden vi kom hjem fra ferie. Eller kom fra ferie. Bella. Så hoppede hun lige væk. Hun lå på tårer med de andre. Nå. Vil du lige fange Bella, eller hvad? Skal vi lige se hende her. Men du skal altså lige holde lidt øje med dem, fordi i går der var de jo ved at ødelægge min plante. Det ved jeg, mor. Jeg så spiser dem mere. Skal I prøve at se her, Balder, han elsker at lege med katteren. Det kan altid det er lige godt med katterne. De synes ikke, det er sjovt. Men Balder, det er evigt sjovt hver gang.
sidder Bella lige under sofaen. Så fik hun Bølle. Han er sådan lidt bange endnu, men nu kan man godt sådan... Han er så okay for ham på røven af ham. Godt fange ham, uden han ej, jeg skal stå med ham. Det kan jeg ikke. Uden han løber væk. En bitte røv. Ja. Bølle! Prøv at kigge. Hej! Rolig, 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 rolig. Jeg kan ikke godt lade det her. Baller, sit! Sit! De kan ikke så godt lide baller, jo, kan I godt høre. Men Sidste gang. Sidst! Nu fik I dem at se også. Nu vil vi slutte videoen af. Ikke også, Laura? Sit, baller, lidt dig. Og så laver vi en lidt senere med... Men hvad nu, vi finder på? Så tak fordi I så med. Hej hej. Og husk at abonnere.